Kære publikum, så er vi alle samlet til en af de helt store fester her på HM. Og jeg vil sige, det er jo så dejligt at se, at vi er der sammen med så mange mennesker. Og I bakker os så fantastisk op. Det er jo ikke alene ved det her arrangement, vi er dårlig vant til at have så fine opbakning. Men det er meget, meget flot, at I også i dag fylder salen næsten mere, end det kan være. Tusind tak skal I have.